Hej alle sammen, og velkommen til første ejer episode 3. I kan se min hold på skærmen her. Det er det hold, jeg endte ud med, efter at have lavet min store pack-opening fra i søndags, hvor jeg fik Team of the Year der plus en hel del andre rigtig, rigtig fine spillere. Det var fint, det hold endte med at blive ret godt. Jeg havde lige testet Iniesta en enkelt kamp inden det her. Han fik ikke noget ud af det. Og det generelle tema over min weekend var, at jeg havde svært ved at finde mig et hold, som jeg synes fungerede over længere tid. Jeg byggede et andet hold her også. Jeg havde fået fat i Martial og Rooney, Bailey, Matic for nogle af de nye folk, jeg har pakket Mandanda i mål for den sags skyld også. Jeg var allerede nede 8 kampe hen. Havde vundet 6 af dem, det var spillet på stream faktisk i fredags. Men, og det var startet fantastisk, de fleste af de kampe var vundet med min tidligere hold, dem jeg havde fra sidste uge af, men det gør ikke så meget. Den næste kamp her er mod nogle squad-building-kort, nogle franske squad-building-kort. Men ja, det starter også okay, og vi får scoret Martial, og han var generelt en mand, jeg havde søgt efter at få, sammen med Kante og Kyle Walker og Bailey og Smalling. Nu har jeg fået Martial, og håber på at få nogle af de andre lidt senere i serien. Det vil i hvert fald være at drømme om, man siger, muligheden for at bygge et lidt sweaty, eller hvad man skal kalde det, Premier League-hold, som alle de bruger. Det møder man mange af, og det vil være rart til at have nogle af de bedre spillere af den slags. Jeg kunne se på sidste uges episode, at nogen sagde, om vi ikke kunne, eller i hvert fald en sagde, om vi ikke kunne tage nogle spørgsmål, i stedet for at jeg sidder og snakker om mit gameplay. Og det vil jeg faktisk rigtig, rigtig gerne. Jeg ved, at nogle andre gør det, hvis I ikke allerede kender dem, så et meget lille shoutout til folk som AA9 Skills og Huge Gorilla, som er to rigtig dygtige FIFA-spillere, som ligger i top 100, så godt som hver eneste uge. Og jeg tænkte, altså, jeg har selv overvejet det, men jeg vidste ikke, det er noget, folk ville, så hvis I gerne vil have, jeg svarer på nogle af jeres spørgsmål om FIFA, mest alt for Champions og den her serie og sådan noget, så smid jeres spørgsmål ned i kommentarerne, og så tager vi dem fra næste episode af, og så skal jeg prøve at snakke lidt mindre om gameplayet, og så skal jeg prøve at svare på nogle af jeres spørgsmål, hvis ellers I har noget interessant at spørge om. Udover det vil jeg selvfølgelig bruge de her videoer på at snakke om, hvordan jeg synes weekenden er gået, hvad for nogle ting der virkede for mig, hvad for nogle ting der ikke virkede for mig, og hvad for nogle ting jeg måske skulle gøre bedre til næste weekend. Så sådan en generel opsummering på min weekend, der bliver de her videoer normalt. Weekenden startede her utrolig, utrolig godt for mig, og her midt i overtiden scorer man Nolas, altså en gut med 18 i skud for mig i midterforsvar, som jeg også pakkede i søndags, og får en 2-1 sejr i overtiden mod ham her, så vel var en udmærket spiller, så en fin kamp for den sags skyld, og vi stadig startede utrolig godt. Jeg ved ikke, om vi allerede nåede op på, nu skal vi se, når vi, statistikken er rimelig lige, allerede nåede op på de første 8 sejre i de første 10 kampe, hvilket altså er ret så god form, hvis du spørger mig. Jeg kan også tjekke rangforudsigelsen, siger jeg burde for Elite 2. Det er selvfølgelig højt at skyde, men hvis man starter med 8 sejre ud af 10 og kan fortsætte på det, så er muligheden altså for at komme så højt op. Men min generelle weekend gik rigtig meget ud på, at jeg kunne ikke finde ud af, hvad for nogle hold, der virkede for mig. Jeg byggede op til flere hold. Jeg ville rigtig gerne have Iniesta flyttet ind på flere holdene, fordi at han er det sådan en spiller, man håber på i løbet af at de mange næste uger skal ikke bære holdet, men i hvert fald være en stor del af det, fordi at han er 95 rated og utrolig dygtig i sig selv, men jeg har endnu ikke, allerede for at spørge en lille smule, ikke fundet den bedste måde at spille ham på. Det gik bedre, som weekenden gik fremad, men der var ikke mange mål at hente i ham, og heller ikke mange assist at hente i ham, og det var svært at finde et hold, hvor jeg kunne bygge gode nok spillere rundt om ham, til at jeg synes, jeg kunne udnytte det, han kan. Fordi at jeg har en hel masse fine spillere i klubben, men som jeg nok så i starten der, så spiller han sammen med Morata og Correa op foran, som angriber for mit La Liga-hold, skorstreg andet hold. Det er lidt blanding af noget andet, men det er måden at få på noget kemi. Jeg kunne godt bruge bedre angriber. Jeg har en drøm om at få folk som Benzema og lignende til at spille op, eller andre folk fra Barcelona eller Real Madrid er dygtige angribere til at linke op med Iniesta. Så det er ligesom, det er en udfordring lige nu, og det er, sådan, det er også den her serie handler om. Det er udfordringen i at få nogle gode spillere, men også have nogle af de ikke helt så gode spillere, så man skal prøve at samle sammen og se, hvad man kan bygge ud fra det. For jer der ser min stream i søndags, så har jeg selvfølgelig set nogle flere holdene og hørt mig snakke noget mere om det, men for jeg der ikke ser det, så jeg legede rigtig meget rundt min hold. Jeg tror, jeg endte alt i alt med at have 6 forskellige hold, dengang weekenden var over, og det var heller ikke nogen fordel, også nok også en fejl af mig, fordi at jeg, de første to hold, jeg brugte, dengang weekenden startede, var de samme to hold, som jeg brugte i sidste weekend, den der med Snyder og hvad jeg ellers havde på holdene før, Depay og sådan noget, og Podolski. Og de vandt mig de første, hvad var det, sådan 6 ud af 8 kampe, det vi startede på, havde de vundet, inden jeg overhovedet skulle i gang med at bruge Iniesta af dem. Eller også var det 5 af dem, eller sådan noget ud af 7. I hvert fald skaffede mig en utrolig god start, og jeg var sådan, følte mig komfortabel med at bruge de hold. Så måske skal man undgå at prøve at skifte helt så meget, som jeg gjorde, fordi igen i slutningen af weekendligaen fik jeg bygget mig 2 hold, som jeg spillede de sidste, jeg tror 15 kampe med. Og ud af de sidste 15 kampe vandt jeg en god slat af dem.
Og især til sidst fik jeg samlet en god del sejre ind. Dengang jeg begyndte at spille mere med de samme hold og få den ud af, hvad for nogle spillere der virker, og hvad de kan og hvad de ikke kan. Så det er virkelig en tilvænningssag, hvor et hold, der fungerer med de samme spillere, det bringer dig længere, end du skifter næsten hver eneste kamp mellem fem eller seks forskellige hold. Det er svært at skabe sådan, altså faste resultater med, og ikke smide mærkelige kampe, fordi man ikke kan finde at bruge holdet for championsagen. En turnering eller en weekendliga, som man vil kalde det, som afhænger af rigtig små marginaler, hvis du spørger mig. Jeg taber utrolig mange kampe med et mål, og vinder også utrolig mange kampe med et mål, så det er sjældent, men den bliver afgjort med flere, vil jeg sige. Men lige for at afbryde mig selv her, så blev vi faktisk lige færdige med Squad Building Challenge i den franske liga. Det kostede mange coins, men jeg har fået fat i det, hvilket betyder, som I kan se lige om lidt, at jeg har fået fat i Squad Building Challenge Lacazette 87 rated med 88 hvad hurtighed, dribling og skud, og generelt bare et vanvittigt kort i forhold til standarden, jeg kører i min klub. Så ham er jeg glad for, igen, ham skulle jeg altså også prøve at flette ind på nogle af de hold, jeg kørte på det tidspunkt. Han kom ind her sammen med Götze og Werner og lidt andet og sådan noget, men det var ikke så mange spillere, jeg havde brugt før. 13 kampe henne, har stadig vundet 9. Det ser stadig fornuftigt ud. Jeg kan tjekke rangforsvielse igen, den er ikke helt så god, men vi ligger stadig på en solid guld 1, som var mit mål, dengang weekenden startede, for sidste weekend fik jeg guld 2, og jeg fik 21 sejre efter 39 kampe, så jeg vil hele tiden prøve at forbedre mig med i hvert fald en eller to sejre, og sådan som det er lige nu, vil jeg også gerne meget snart kunne presse op mod at få guld 1. Det ved jeg, at det er allerede 4 sejre mere den anden weekend af den her klubs eksistens, eller hvad man skal kalde det. Men jeg sætter måske lidt høje mål til at starte med, men det er fordi, jeg ved, at jeg allerede har været her så god hold, at de er i hvert fald grænsen op til at kunne være lige så gode som de hold, som jeg brugte på min tidligere konto på PlayStation. Så med de Iniesta og Lacazette og sådan noget, jeg har fået samlet sammen, så skal jeg til at vinde flere kampe. Og den her smider vi fuldstændig galt. Ja, altså nogle af de ting, som jeg døjer mest med, igen for at opsummere mere af min weekend, det er, og det har været hele året, jeg skal lære at score på mine chancer, og jeg skal lære at clear bolden ned i mit eget forsvar. Og det er, når jeg samler op ned i forsvaret, så prøver jeg nogle gange at spille kort rundt og drible lidt rundt for at sætte en person, der presser højt, så han ikke kan presse helt så højt. Men nogle gange går det også bare galt. Jeg ved, at nogle kampe drager jeg fordel af det, hvis folk ikke er gode nok til at presse mig. Men andre kampe, som den her, mener jeg, giver i hvert fald 2 af målene væk. Uden nogen grund overhovedet. Jeg har flere chancer, når jeg har mere spil end ham. Men jeg giver bare 100% chancer væk på mit eget dårlige spil. Og så kan man sige, at jeg har stadig flere chancer, men så kan du stadig score flere mål. Men det kan jeg så heller ikke, fordi jeg har stadig ikke fundet en måde at afslutte på, der gør, at jeg føler mig sikker i alle situationer. Har enkelte situationer, jeg føler, at det virker godt, hvis I ikke allerede ved det, så det at sparke på tværs af målmanden, altså hvis du kommer fra den ene side, og så sparke mod det lange hjørne, det virker rigtig, rigtig, rigtig tit, men jeg har bare for mange situationer, hvor jeg altså ombestemmer mig i sidste øjeblik, så prøver jeg at afslutte det korte hjørne, så prøver jeg at gøre det ene og det andet. Martial her, det virker, jeg finder en god vinkel, ved, at jeg kan sparke på tværs, og den der går ind, jeg vil i hvert fald sige 8 ud af 10 gange, altså hvis man gider at sparke den rigtige vej, man har nogenlunde spiller, ikke, men altså ud fra de rigtige omstændigheder, så er det altså et mål, man ret ofte scorer. Og igen her, det virkede også. Og det brænder færre sådan en chance, der går ikke ind hver gang. Hvis du ved, hvor du skal sætte den, så kan du bare score mange flere af dem. Og så kan vi snakke igen om et forsvarsspiller. Det bliver bare ved her, ikke? Og han spiller så fint ind igennem. Det er der ikke noget galt i. Men hvorfor løber jeg hver min vej? Altså med to med midterforsvar. Den ene trækker frem, den anden trækker tilbage for at dække af. Men løber så alligevel den forkerte vej og dækker ikke mål. Altså det er for dumt af mig, og det er personlige fejl, jeg laver. Og det gik virkelig op for mig i midten af weekendligaen. Det har også gået op for mig før, men nogle gange glemmer man det lidt igen, fordi man synes, det går godt. Men lige her på det seneste, især i den her weekendliga, altså var det bare tydeligt, hvor mange fejl jeg selv laver. Fordi jo, den her kamp bliver vundet, vi går i overtid, får et indlæg her, slår den ind foran. Det rammer stolpen imponerende nok, men Batshuayi samler op og scorer til 4-2 efter 119 minutter, så den er ligesom vundet. Det skal dog siges i hans forsvar. Han formår at komme tilbage 120 minutter efter kickoff, sådan lige efter kickoff, løber han ned i den anden og scorer til 4-3. Det er heldigvis lige meget, men ja, det viser ikke lige frem hvor gode mine evner er. Altså jeg spiller bare blandet, og der skal rettes op på det. Jeg burde øve mig noget mere eller et eller andet, hvis jeg har planer om at skulle længere op i rangsystemet i FUT Champions. Jeg vil i hvert fald meget gerne, meget snart, op og lægge solidt i guld et hver eneste weekend. Det må simpelthen være et mål for mig. Hvis jeg også skal sætte på, at efter den her måned, altså efter januar måned, så i februar måned, vil jeg have en månedlig elite. Hvis ellers ikke jeg kunne glippe nogle weekender af andre årsager, så regner jeg med, at jeg skulle se, om jeg kunne få månedlig elite igen til næste måned. Fordi det er altså 12 informs, du får smidt i din klub. Som måske lige så, Iniesta scorede sit første mål for klubben. Det tog ham en 5-6 kampe. Men til gengæld afgjorde hans første mål for klubben en kamp, som gav mig den 11. sejr og sølv 2 sikrede.
som jeg nok kan fornemme, så får jeg nogle flere kampe den her weekend, grundet at jeg ikke havde helt så mange pakker åben og helt så meget andet at vise jer. Så fra nu af, givet at der ikke er mange pakker, så vil jeg vise jer et sted mellem, tror 10 og 15 kampe, udelukkende opsummeret af de mål, jeg scorer, og så hvad jeg snakker om, hvordan jeg synes, weekend gik, de hold, jeg bruger til hver weekend. Jeg tror, fra nu af hver weekend, vil jeg så vidt muligt forsøge mig på at holde mig til to hold, som jeg bygger en weekend starter. Og så er det dem, jeg skal have kørt igennem. Men selvfølgelig, jeg skifter, hvis de overhovedet ikke fungerer. Altså alt inden for en vis grænse, ikke? Og prøv at se, hvis I ikke allerede er mærke til det der. Jeg gav bolden væk lige foran mit eget forsvar. Han løber ned og scorer. Jeg var endda foran den her kamp. Og det bliver bare ved. Altså her, dårlig forspil. Prøver at trække ind. Har fat i den forkerte mand. Skifter for sent og når bare overhovedet ikke hen til ham. Og så scorer han igen efter 82. Det er altså... Det er to alt for åbne chancer, som jeg giver væk. Og hvis jeg ikke giver de chancer væk, så kan de godt holde den. Jeg ved godt, han har flere chancer. Jeg giver bare for meget altså væk sådan helt personlige fejl, hvor jeg ikke er, enten ikke er koncentreret nok, eller bare får en tager dårligere beslutning, og jeg skal blive enig med mig selv om, hvad jeg snart skal gøre. Vi er 17 kampe inde, har vundet 11. Jeg fik spillet to kampe mere, tabt to kampe mere, uden det blev på optagelse, men så 19 kampe inde, har stadig kun vundet 11. Her i midten af min Foot Champions omgang for den her weekend, jeg tror, i de midterste, nogle af de midterste kampe, tror jeg, jeg spillede 15 kampe og vandt 5 eller 6, tror jeg, og tabte den i 10 stykker. Det er nok den dårligste form, jeg nogensinde har præsteret sådan på et tidspunkt i en Foot Champions weekend, i hvert fald siden den anden weekend eller sådan noget. Så det er sådan, det er grotesk, at jeg lige pludselig smed så mange kampe, og det bliver bare ved her. Han løber igennem Hazard efter 77 minutter. Han havde et godt hold, men finesser den på venstrebenet over i det lange hjørne. Målmanden tager den ikke, jeg får ikke altså, klaret ham ud. Der er ikke så mange chancer i den kamp her. Vi har cirka lige mange. Jeg har en lille smule mere spil, meget lige kamp. Men jeg smider den stadig til en 1-0 sejr, og det er forskellen. Altså, vinder du sådan en dag i stedet for at tabe den, så er mulighederne for at komme endnu højere bare så meget bedre. De der 1-0 kampe er frustrerende, og det er det selvfølgelig utrolig, altså utrolig rare, når du selv får dem, fordi det er en tæt kamp, men du formår at lukke din modstander ned og score selv. Du er på et straffespark. Vi scorer faktisk 1-0 efter 8 minutter. Og jeg er bare straffespark, jeg tænker, jeg scorer forholdsvis ofte på, men jeg blev meget frustreret den her weekend, også mere end jeg har gjort et par weekender i træk nu, hvis du... Du spørger mig, jeg har haft et par fine weekender de sidste par weekender, uden at lave det helt forfærdelige resultat. Det sidste weekend var en succes, så længe jeg fik guld 3, og det fik jeg. Den her weekend havde sat næsen op efter noget højere, grundet især min start, som altså hed 8 ud af 10 sejre, som allerede var en fantastisk start, som kun gjorde, at jeg skulle vinde hvad? Sådan 18-17 kampe mere for at få guld 1 i løbet af de sidste 30, og det skulle man jo gerne kunne, ikke? Men... Vi er oppe på 12 her, og er noget langt hen i det, men det jeg vil kolde videre nu, det er, at vi skal åbne nogle flere pakker, for jeg havde en 18-19 pakker, så det gik i klubben midt på weekenden, som jeg tænkte, jeg gerne ville have åbnet, for at se, om jeg kunne op på dem hold endnu mere, inden timen, jeg røg ud af pakker. Og vi kolder lige her en midt i episoden, for lige at vise jer nogle pakker, fordi det gik op for mig her midt i det hele, det går ikke så godt, de er nok lige siddet og set en hel masse mine kampe, og I får lov at se nogle få stykker efter det her også, men det er ikke gået så forfærdeligt godt, så jeg tænkte lige her midt i weekenden, det er søndag lige nu, når jeg sidder og optager det her. Og jeg tænkte lige, at vi kunne åbne de 18 pakker, jeg har fået samlet sammen indtil videre, og se om det kunne give mig nogle bedre spillere. Jeg kan ikke klage, jeg har allerede fået gode spillere i den her weekend her, som I nok kan se det i min video fra i søndags af. Men jeg kunne godt tænke mig at lige få åbnet dem her, og se om det ikke kunne hjælpe endnu mere. Så der står 18 pakker i butikken, og vi kører bare fra start af. Vi skal bare lidt hurtigt igennem, vi får nok lov at se en del af dem i hvert fald. Det er non-rare den første. Men et par stykker i forhold til, hvor lang videoen nu engang bliver, for jeg vil heller ikke sådan trække videoen alt for langt ud, men... Så har vi nogle guldpakker, nogle premium guldpakker, nogle premium guldspillerpakker og nogle sjældne guldpakker og sådan lidt af hver. Det forventer egentlig ikke for at stå ud af det, men jeg tænkte, vi lige skal lige kunne åbne den, mens det stadig var timet, det er ude. Det udløber snart, så jeg tænkte, det ville nok være en god idé at få åbnet så mange af dem her som muligt, mens timet, det er stadig var en ting. Fordi jeg synes ikke, det er sandsynligt, at jeg pakker en mere, men bare sådan muligheden for, at det gør, at jeg godt kunne tænke mig lige at åbne dem her for at se, om det rent faktisk kunne ske. Så vi får en rare i vores premium, og det er Gunnar Long, ham har vi allerede fair nok, han kan blive solgt. Endnu en premium, en 7,5, meget en del af, vi er nået et stykke hen, hvor vi ikke, det er faktisk en OK flair. Venstreback, Aspilicueta, jeg har virkelig mange venstrebacks fra Premier League. Så er næsten, jeg har alle de gode venstrebacks fra Premier League nu. Fair nok 84 Aspilicueta. Men jeg er nået til et punkt nu, hvor at, det er svært at få fat i alt for mange store pakker for squad building challenges, fordi at jeg har ligesom... Jeg har klaret en god del af de store af dem, så der er ikke så mange tilbage. Der er selvfølgelig stadig nogen, men jeg er igennem en del af dem, så jeg håber, der kommer nogle gode nogen sådan hver uge i stedet for. Jeg har selvfølgelig også lavet nøglekampe igen den her uge, det gør jeg hver uge. Det er noget af det første, jeg gør, snart den kommer ud, for der er nogle fine pakker at hente, så godt som altid. Vi kan åbne herinde imellem. Det er ikke store flere, så jeg kunne godt tænke mig at pakke nogle flere sådan lidt bedre. Callejon, ham tror jeg ikke, jeg har.
faktisk en fin spiller til at lave noget hybrid med, hvis man da skulle gøre det. Har fine stats. Ja, ham har jeg ikke. Det er jo også bare en drøm, når man sidder på den her ring. Faktisk få et eller andet, man sådan sidder og mangler, men man har et overhåb. Han får i hvert fald tre rare spillere, tror jeg. Ja, det må jeg, må det være. Ja, det er heller ikke rigtigt spillere, jeg bruger for. Jeg har andre målmænd fra den spanske liga, der er sikkert lige så god. Abraham er en, hold op, 2 meter forsvar fra samme klub. Abraham er en fin forsvarsspiller fra Bundesligaen, hvis man mangler det. Så er vi nu der til, hvor vi har 4 pakker tilbage. Det er 4 25K-pakker. Det er en sjælden guldpakke og 3 af de her premium guldspillerpakker med sjældne spillere i. Så lad os bare få dem åbnet. Her er de bedste chancer for at få noget godt i hvert fald. Det er helt sikkert. Men vi starter ikke fantastisk ud. Defensiv midt, er det... Hvad hedder han? Garcia? Er det Javi Garcia? Kan jeg lige finde nogle af de der Garcia-gutter. Med fornavn i hvert fald. Det er ikke forfærdeligt. Men nu heller ikke en spiller, jeg lige stod manglet. Så meget vil jeg da også godt have lov at sige. 3 pakker tilbage. Vi har pakket os Plikueta i den her omgang, ja. Men det er stadig de 18 pakker, man havde håbet, de kunne smide et eller andet i hovedet på en, så man tænkte, det der kunne jeg godt bruge for Hutchinson. Ham har jeg vist allerede i klubben, så vidt jeg ved. For Musonda i hans Chelsea-version, det er meget sjovt. 5 stjerner, vi har hans anden version allerede, men det er altid sjovt at få. 2 tilbage, 2 25K pakker. Jeg har ikke haft det største held indtil videre. Plikueta var den eneste sådan indtil videre, jeg rigtig har tænkt, det kunne vi virkelig godt bruge. Her får vi den Nilo, ham har vi vist haft før. Jeg tror, jeg smider min squad-building challenge, fordi, nej, jo det gør, så har vi ikke længere NDI, ja, til at lige skal prøve, har jeg også brugt før til en squadbuilding. Og sidste bike for den her omgang, det giver heller ikke walkout, og det giver heller ikke nogen speciel pause, eller en stor flare, eller noget som helst. Er det Slimani? Det er Slimani, ham har vi også allerede, så ham kan vi sælge. Lidt bittert, det er de 3 rares, var folk jeg allerede havde. Men vi er altså nået til et punkt, hvor jeg har rigtig mange af spillerne i klubben allerede. Så jeg går bare og venter på at pakke nogle store ting, fordi jeg har rigtig mange af de der som standardspillere til at fylde hold ud med, men jeg kan da lige vise jer hurtigt, inden vi hopper videre, slipper for at gøre det senere, og det er selvfølgelig, at ja, jeg har nok set allerede, jeg har blevet færdig med, det var ikke det, jeg ville. Jeg blev færdig med den her, hvor jeg fik mit Lacazette-kort i den franske liga, og så er jeg gået videre og kigget lidt på, hvad for nogen jeg helst ville have ud over det, og hvor man kunne få nogle fine pakker og sådan noget, og så startede jeg faktisk på den tyrkiske liga, for den er ret billig, og man får nogle fine pakker. Jeg tog kortet til også udmærket ud. Hvis jeg igen, jeg bruger Snyder, jeg bruger Podolski og sådan noget, så det kunne egentlig, altså det tog kunne være en fin spiller, hvis jeg skulle bygge noget for den liga i hvert fald. Så jeg tænkte, det var meget sjovt. Samtidig får man 22.000 mønter, og den koster sådan 100.000 at lave, og man får en god del okay pakker, det fik jeg også her. Jeg har allerede lavet, ja, som jeg siger, 5 ud af de 18, men det skal dog siges, jeg havde håbet på at pakke nogle, et par flere, plus 83 eller plus 84 spillere ud af de næste 18 pakker. Ja, vi har åbnet rigtig mange pakker på den her konto. Uden at pakke andet end, ja, jeg har selvfølgelig fået min Chimini Anias der, og jeg har fået min Chiellini hedder det, og et par informs og sådan noget, men det er ikke, man havde håbet på lidt mere, men hvad pokker. Det var det for det, I fornår nu går ind og se de sidste par kampe fra min weekendliga. Det går ikke så godt, jeg håber bare på at nå op og få min guld 3, og så ellers sikrer mig næste weekend, og så må vi se, om vi også skal skrabe en guld 2 sammen. Det vil være super, men lad os bare komme videre til nogle af kampene, og så må I se, hvordan det hele ender for den her weekend. Og til de sidste del af kampene blev det faktisk kun én. Jeg spillede rigtig, rigtig godt de sidste mange kampe for den her weekend, men det skulle så desværre vise sig, at jeg havde været 2 kampe tilbage, og skulle vinde de sidste 2 for at få guld 1. Jeg er ked af, ikke lige fik jeg vist her, hvor vi egentlig stod på det tidspunkt. Jeg havde lige vundet 4 kampe i træk, og så tabt én. Lige inden her, så de sidste 5 kampe, jeg havde spillet, havde jeg vundet 4 af dem. Og jeg var meget frustreret efter at have tabt kampen lige inden den her, men tænkte, jeg skal blive færdig med det kampe, det var søndag aften, og jeg havde ikke så meget at vente på, der var ikke så meget at gøre. Og alligevel igen, prøv at se et mål, jeg giver væk. Han løber igennem Chiellini, tror jeg det er, og indenom og sparker den lange hjørne. 2-0 efter 17 minutter. Han dabber, og han pauser kampen for at få mig til at skride. Han var virkelig sådan en frustrerende person at spille mod. Han var meget selvsikker og spillede også fint, eller fik i hvert fald det mål, han skulle have. Hjørne sparker ind foran, hætter den ned i fødderne på min målmand, og så sparker han bare ind, i stedet for at gå efter en pause igen, dabber igen, bare lige for at gnide salt i såret på mig. Men det blev den sidste kamp, jeg spillede. Vi går til halvleg, han har alle chancerne. Jeg var så frustreret, jeg valgte at gå fra kampen, fordi jeg kunne ikke se mig selv komme tilbage i den der, og magtede reelt set ikke at spille mere. Så det sluttede også på 23 sejre, 2 sejre med den sidste weekend, men det var så også episoden for den her gang. Jeg kan kun sige tak, fordi I så med. Husk endda at smide like på serien, hvis I godt kan lide den. Husk endda at smide abonner på kanalen, hvis I gerne vil se flere af dem her. De kommer selvfølgelig stadig kun 1 gang om ugen, men husk endda at støtte serien, hvis I godt kan lide den. Og så ses vi ellers bare i næste video.